Copyright Goethe Verlag München. Book 2. Gratis lyd sprogkursus på mange sprog. Et personer. Personer. Jeg. Jeg og du. Jeg og du. Vi to. Han. Han og hun. Han og hun. De to. Manden. Kvinden. Barnet. En familie. Min familie. Min familie er her. Jeg er her. Du er her. Han er her og hun er her. Vi er her. I er her. De er her alle sammen.